Thank you.
Mein Schuh, komm. Ja, ja. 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 Ja
that is. Hold on. Oh, 方法。 Hold on. Hold on. Kom ind, det regner spillet, Kom. Kan nemme server, man har. Det er det dårligt, man. Ingen ting, jeg siger. Ind i bolden. Vane og kom ind i den ene ting, jeg siger. Kom så. Du tager det rent nok. Kom så. Godt, Henrik. Kom så. Kom og kæmpe for det her. Come in.
Come in.